Hej, mit navn det er Asta, og det er min rumme Karen. Og hun går lige og pakker i baggrunden, fordi vi skal til at sætte vores ting ned i UV, altså vores undervisningshus. Fordi i dag der skal vi have vores første værelseskift, så det bliver virkelig spændende. Men det er også lidt trist, fordi at vi har det ret godt på værelse 101. Det er blevet værelsesbyt dag her på Flemming, og jeg skal prøve at vlogge den her dag og sige, hvad jeg sådan føler i løbet af dagen. Og jeg glæder mig rigtig meget. Færelse, det er helt vildt rodet lige nu, fordi vi er i gang med at pakke. Jeg tror, at det er lidt ligesom at starte for ny weekend, så ja, det skal nok blive spændende. Så har vi værposter den her nu, og det er fucking svært at komme. Men det er træt. Og Karen og jeg, vi har lige været med vores allersidste ting. Og man kan se her, at det er første sals pigernes ting, der står i klasselokalen. Det er blevet 12, og vi skal nu tage her vores nye værelser. Så det er jo rigtig spændende. Nu der siger vi så farvel til værelse 101. Og det er helt vildt trist, men vi glæder os selvfølgelig også til at prøve noget nyt. Jeg er min rumme og jeres bedste veninde. Jeg glæder mig, men jeg er også lidt nervøs på. Vi er ret spændte. Ja. Vi skal have nye rum. Ja. Og nye gange. På vores nye værelse nu. Og jeg er blevet rummet med Jens og Valentin, og det er rigtig spændende. Det er noget nyt. Så er der på 905. Det er lige derinde til højre. Det har været det reneste værelse herovre, så dem, der skal bo derinde, de har noget at følge efter. Det er Josefine og Nana. Og nu har alle så fået de værelser, som de skal være på. Og jeg kommer over i det, der hedder Skoveren, som er en af de huse, der er på Flemming. Og jeg er kommet på et stort firmandsværelse. Så det er meget mærkeligt og anderledes i forhold til det tomandsværelse, jeg var vant til. Men det skal nok blive mega fedt. Så jeg håber, det bliver godt. Men tusind tak, fordi I har set med og fulgt med i min dag. Tid siden vi fik vores værelser og vores nye rummer. Føler, vi kommer meget godt på plads, og det er fint. Det er nyt, og vi har lige spist med de nye borgere og sådan noget. Så det var også en god chance for at lære de andre at kende.